Vi er tilbage, og vi er tilbage med endnu mere Champs Rewards. Og den her VL, brother, jeg ved ikke lige helt, hvor vi skal starte, men jo, ved du hvad, lad os selvfølgelig starte med at vise jer, hvad jeg endte med at få. Fordi det var ikke en af de mest kønne VL's, jeg kan afsløre. Det var i hvert fald en bedre weekend league over på RTG-accounten, trods alt. Men vi endte altså på intet ringer ind og ende rang 4, som altså er 10 wins kun. Vi får altså 10-5. Og bare være ærlig at sige, der er en masse ting, vi kunne snakke om i den her video, og jeg vil også rigtig gerne snakke, så vi kommer nok også ind på det. Og nej, til folk, der tror derude, det er ikke bare for at waffle for at waffle. Der er rent faktisk nogle ting, jeg har på hjertet omkring det her klamme spil. Som jeg føler, der er vigtigt lige at få snakket om efter det her. Fordi der kommer til at ske nogle ændringer, og det gør det også på kanalen her generelt. Fordi at i morgen, der rører det sidste afsnit altså op af min Højlund Road to Glory. Og det er blandt andet en af de ting, som vi skal snakke om i dag. Der kommer selvfølgelig måske decideret i forhold til information omkring Højlund Road to Glory. Det kommer nok i morgen, men sådan generelt set, hvad der lige er status på FC25. Men lad os starte. Vi får selvfølgelig 10 sjældne guldspillere, 3 FS Plus. Vi får en Hero pakke. Vi får en 10 Week spiller pakke med to eller to af dem faktisk. 20 sjældne guldspillere, 81 plus og en tradable, og så en enkelt 87 plus spiller, som så er tradable. Det kan I så ikke se fra mit klamme fede cam. Og så 60.000 coins, altså også udmærket rewards, men det er jo klart 10 wins går 10-5. En tredjedel af din kampe, du taber. Jeg vil gerne være noget bedre. Og det er egentlig fordi, at altså sådan, grunden til, at det her det sker med Højlund Road to Glory, det er fordi, at jeg kan se, at grindmæssigt for mig, må jeg være ærlig at sige, at den er dalet. Og det er egentlig ikke fordi, det har været ligesom de andre år, hvor jeg lige pludselig synes, at det er ligegyldigt. Jeg går stadig op i spillet, og når først VL går i gang, så vil jeg oprigtigt gerne prøve at få 15-0. Men jeg kan mærke, at min grind i hverdagen generelt er ved at dø ud. Og jeg tror bare, at det er fordi, at vi er begyndt at køre i en cirkel. En rigtig, rigtig dum cirkel, og det er hovedsageligt EA's skyld, synes jeg i hvert fald. Hvor det eneste, vi egentlig ser i løbet af ugen, jamen så kommer der en Hero Pack ud, så kommer der en Icon Pack ud, og så kommer der nogle spillere SPC's ud, som vi har set så mange gange andre før. Det er bare en cirkel, der bliver ved og ved og ved, og der kommer bare ikke rigtig noget nyt spændende, så bliver der ved med at komme promos til højre og venstre, hvor det ikke har en ændring, altså igen, vi kører bare stadig i de samme cirkler. Og det dræber den egentlig lidt for meget mig. Og så tror jeg bare, at jeg har haft selvindsigt nok til at sige, at hvis jeg alligevel bare spiller VL, så føler jeg ikke rigtigt, at man skal have en RTG-serie, fordi så spiller du bare VL. Altså sådan, så spiller du lidt bare to VL for at spille to VL. Der er sådan ingen grundlag for det. Til at starte med på Højlund, der spillede vi jo både med, hvor vi skulle gå efter nye Evolutions, vi spillede Rush. Vi spillede ligesom det hele, og nu gør jeg det ikke længere. Og altså lige pt, der er jo ikke rigtig noget ude. Jeg ved jo godt, Black Friday kommer, lad os håbe, at det kan redde spillet bare en lille smule i forhold til alle de andre spil, der selv røver ud pt. Fordi lige nu, der er der intet at finde i SPC's. Det skal jo så også lige sige, jeg har jo lavet Hero SPC'en, og jeg har lavet Icon SPC'en, og lidt af hvert. Men ellers, jeg synes bare ikke, der er noget her, der fanger mig i at sige, wow, den skal vi godt nok lave. Så hvis vi lige springer ind til holdet, jeg har faktisk allerede solgt nogle spillere netop grundet Black Friday. Jeg er sgu lidt bange for, at det knækker markedet. Det kommer det også til at gøre. Især på nogle spillere. Der er også nogle spillere, jeg bare tænker, jeg gerne vil beholde, fordi dem spiller jeg alligevel med. Check her, jeg tror selv untradable hernede. Fandt dig ikke, jeg har ikke rigtig noget behov for at skulle få nogle coins fra ham, fordi jeg skal alligevel bruge ham stadig. Rudiger, jeg er ret sikker på, er untradable. Det er han også. Men de har heller ikke noget imod ved at tabe nogle coins på Frimpunk. Spiller jeg bare med, fordi jeg magter ikke at købe nogen andre. Adama har jeg stadig over, så havde jeg jo Valverde. Ham tror jeg tager et knæk, så derfor har jeg solgt ham. Det samme med Smulerik, og det samme med Vinicius, som jeg faktisk havde den her uge her. Som var relativt god og var fed at spille med. Jeg tror, det der knækkede lidt for mig var netop, at jeg gik 3-2 de første 5 kampe, og jeg har da også sådan lidt med VL, at det er blevet mere spændende at spille. Det er blevet meget bedre i forhold til, jeg tror det fra FIFA 22 til FC 24. Det er blevet meget bedre at spille, netop grundet det nye rangsystem her, og de nye rewards. Jeg kan godt mærke, når man først taber første kamp, så motivationen den daler lidt. Og et af problemerne for mig med FC 25 PT har netop været, at EA ikke ændrer nok ved champs. Vi har så mange SBC's, vi har så mange promoer. Vi har alt til højre og venstre. Rush ændrer de også på. Objective ændrer de også på. De ændrer lidt på det hele. Hvorfor er det, de ikke ændrer på Champs Rewards'ene? Vi alle sammen var excited over Champs Rewards'ene til at starte med, fordi det var i starten af spillet, og det var nyt, og det var spændende. Hvorfor ændrer man den ikke ud fra, hvilket promos der røvede? Altså, det burde tage 2 sekunder for dem. Hvorfor er det, vi ikke, i stedet for, at vi får Team of the Week-pakker, hvorfor får vi så ikke en garanteret Trackstar-spiller? Eller sådan noget lignende, det vil jo bare bringe så meget mere, og det vil gøre, at Champs hele tiden føles som en ny ting, man skulle gå efter, i stedet for, at du ved, at du hver weekend skal gå efter den samme ting og den samme ting over and over igen. Så RTG-accounten kommer vi stadig til at bruge. Jeg har
nemlig planlagt, at til den kommende VL, der kommer jeg til at begynde at lave challenge VLs over på den, som så stadig rører ud her på YouTube. Så i stedet for, at vi har en serie, vi kører, så tænker jeg, at hver uge, vi kommer til at lave en ny challenge. Og det kunne være, at vi spiller en hel VL med et helt bronzehold, det bedste bronzehold i spillet. Det kunne være, at vi spiller en hel VL med det højeste hold i spillet. Det kunne være, at vi spiller en hel VL med kun PowerShot Plus-spillere og lidt af hvert. Og det er selvfølgelig taget lidt inspiration fra udlandet, men jeg synes, det kunne være grineren, og det vil sådan bringe noget andet, fordi så kan jeg try hard og være seriøs over på main account selvfølgelig, og gå efter bedste resultat der. Og på second account kan jeg selvfølgelig også try hard, men i mente af, at jeg godt ved, at der er en challenge, så seriøst skal det heller ikke være. Så derfor så håber jeg selvfølgelig, at I vil hjælpe ned i kommentarfeltet med at skrive en masse challenges. Og så tænker jeg, at den, der måske bliver top comment på den her video, kunne vi jo så ende med at bruge til den kommende VL over på den anden account. Lad mig høre, hvad I synes om det. Jeg er i hvert fald selv ret hyped omkring det, og jeg glæder mig da til at hygge med det på den måde. Men ja, det her det var simpelthen holdet, og jeg vil da selvfølgelig gerne have en anden i stedet for Son, som jeg lige har puttet ud på bænken. Ham vil jeg gerne have ud. Han er ved at være lidt outdated. Sammen med Iwobi nok. Vini gad godt at have tilbage på top. Jeg synes, han var fucking sjov at spille med. Smolerik har heller ikke noget imod, hvis der ikke er andre bedre alternativer i forhold til en venstrefodet angriber. Ja, jeg skal lave nogle ændringer på holdet, men lige for nu, der har jeg egentlig bare kastet mine coins i nogle investeringer, indtil at vi forhåbentlig, at det kan stige lidt, så jeg kan købe et lidt bedre hold, og så jeg kan købe nogle lidt bedre spillere, måske rundt om Vini. Jeg har investeret en masse i Gordon. Det var egentlig, fordi JK sagde det. Så hvis det ender med at fejle, så JK, fuck dig. Så Gordon har jeg kastet rigtig, rigtig mange coins efter. Ej, jeg tror 600k, 700k måske ish. Så ham. Wow, jeg har mange af ham. Jeg vidste ikke, jeg har købt så mange. Jeg har en masse 83 rated inform, som jeg også har købt for noget tid siden faktisk. Jeg føler altid under Black Friday, at man skal bruge mange informs, så jeg satte på, at de også skulle få en lille stigning. Så dem har jeg egentlig bare holdt på. Jeg har også investeret lidt 87 rated, lidt 86 rated og noget med Milinkovic-Savic. Egentlig bare fordi jeg tænkte, på et eller andet tidspunkt, så kommer folk til at lave et Saudi League hold eller whatever. Og jeg synes helt ærligt, at hans kort ser fucking godt ud. 4-stjerne skills, 5-stjerne weak foot, købt for 23k. Hvis han bare kunne stige lidt efter en rød ud af packs, det kunne da være. Det vil jeg ikke klage over. Men det kunne selvfølgelig godt være, at han falder lidt under Rivals Rewards. Nu må vi jo se. Men det er egentlig bare det. Og inden jeg sender jer videre, fordi at jeg har åbnet pakkerne på stream, selvfølgelig. Så har jeg lige de her to pakker, jeg tænkte, vi lige kunne åbne sammen. To sjældne guldspillere, 84+. Og så bagefter, så springer vi selvfølgelig ind til de rigtige rewards, som vi kan se. Vi får en walkout her. Let's go, målmand. Okay, vi får. Okay, Oplak. Vi tager da gerne noget lækker fod. Og det er en dobbelt walkout i 84+, by the way. Kan vi lige se, hvad vi kan få her? Okay. En 86, og hvad er det, en 89 rated, en 84 plus pakke, 88 rated. Hey, I take it. Og så har jeg altså 100 blandede spillere, som indeholder 25 bronze, 30 sølv og 25 almindelige guld og 20 sjældne guldspillere. Jeg ved det ikke, jeg lavede den bare, man har garanteret en minimum 84, jeg ved ikke om det kan blive godt overhovedet. Kan det, nej, okay, hvorfor? Jeg troede oprigtigt, det var 100 guldspillere. Det var derfor, jeg lavede den jo. Altså, jeg troede ikke, at jeg ville få 30 bronze spillere ud af det her. Vi snupper 20 week. Giv mig en Bellingham. Ikke nogen Bellingham. Okay, nu. Jeg skal nok stoppe med at være klar med chat. Jeg stopper nu. Jeg er lige kommet ind. Hvordan er det gået? Nemo, vi fik 15-0, men spillede glitch, så jeg fik 10-5, okay? Hvis vi ikke får en walkout inform her i den her pakke, så er det IA's skyld, at en her i chat minimum dør inden for 100 år. Wow, wow, we cooked, chat. Vi er cooked. Hvem tager ind for holdet? Vi springer videre. Dårlig inform pakke selvfølgelig. Vi har noget 82 plus, vi lige kan starte ud med her. Får vi en walkout? Det gør vi ikke. Så lad os springe videre. Lad os snup on tradable. 81 plus, chat. 20 spiller. Hvis jeg ikke får en walkout her, chat, så dabber jeg 20 gange. 20 gange. Nej, for hver spiller, jeg ikke får, som ikke er en walkout, så dabber jeg. Okay, walkout. Højre wing. Argentina. Jeg panker Messi. Og 22, og det er i 2024, så der er jo faktisk intet godt at sige omkring det. Men for Swanson, vi hiver The Goat. Man kan aldrig klage over at få The Goat. Lige meget hvad. Man er sådan, I ved, lidt ligesom Jake Paul mod Mike Tyson. Vi gør lige sådan her, lige hurtigt. Ikke til dig, Swanson. Du er fucking ligegyldig, og jeg har aldrig nogensinde hørt om dig i mit liv. Og vi får også Pedri, men chat. Vi har altså 17 spillere, der ikke var en walkout. Er det ikke untradeable også? Jo, det er untradeable. Nå, men så en 88 og en 87, 86 til at ligge i klubben. Til vores hero-pakke, måske her om lidt, vil ikke være dumt overhovedet. Tænk, du er 2 år ældre end mig. Okay, Oscar, og hvad så? Altså, har du overhovedet en fucking HF ligesom mig? Nej, vel? Godt så, kom videre. Vi springer til det. 10 sjældne guldspillere, nosepack og det hele. Man kan aldrig være goofy som nosepack. Hvad får vi? Walkout og det sommer. Jeg tilter seriøst over, jeg skal se på det klamme. Og det værste er, at vi får engang noget godt ellers.
Det er legit bare sommer. Så får vi Kyle Walker. Går han overhovedet stadig for noget? Jeg går for 7k, eller vi læser ham bare lige hurtigt. Det her, det var pakken. Pakken? Jeg har for en uge siden fik en icon til over 1 million coins på. Nu har vi chancen for at få den tradable. I er ikke skuff mig. Giv mig den trackstar, jeg har fortjent. Giv mig den titel og thumbnail, jeg har fortjent. Kom nu. Gør jeres ting. Centerback. Spanien. La Liga. Jeg ved ikke engang, hvem det er. Ja, real talk, jeg aner ikke, hvem det her er. Martinez. Let him cook now. Let him cook. Hvad går du for, Martinez? Du går for... Jeg siger 400k. Okay, 100k! 100k! Nej, low key. Det var faktisk en god pakke. Altså, lad os lige være lidt positive i chatten. Vi hiver en trackstar selvfølgelig i rewards-videoen. Ah, you know what time it is, chat. Med titel og thumbnail selvfølgelig. Vi har fået en trackstar nu. Ja, selvfølgelig. Men jeg føler ikke, at vi har peaked endnu. Jeg føler ikke, vi er oppe på klimaks. Jeg føler ikke, at vi er nede på point of no return. Jeg føler derimod, at vi er ved point of 1 million coin Ginola. Vi åbner pakken. Vi åbner pakken, og vi får... Angriber. Ham kan jeg ikke bruge til noget. Ham kan jeg ikke bruge til noget. Nej, ikke El Jabba. Ikke El Jabba. Det er det, men så er det jo godt, chat, at det ikke er den sidste hero-pakke, vi har for i dag. Vi har nemlig endnu en til. Kom nu, du er min drømmefyr, Matt. Hey, Carlo, vi ses senere. Øj, walkout! Er det Patrick? Er det Patrick? Hvem er det? Er det Potas? Hvis det er Potas, så går jeg mok. What? Wait, pause? What the fuck? Den kommer også ud af det blå. Holy shit, dude. Damn, hey, 200k, vi lige puller der out of nowhere for at høre, jeg elsker banan på stream. Det er også skørt. Lad os se, hvad vi kan få. Kan vi få noget bedre end før? Nu har vi kastet alle vores dårlige heroes ind i den her pakke. Så kan 5 dårlige heroes give os en god? Let's find out. Okay, jeg kommer til at trykke rundt. Jeg ender bare ikke med succes i livet overhovedet. Hvad er det, der sker nu? Bro, jeg tilter. Altså, sådan, det er så antiklimaks, som det overhovedet kan være. Altså, hvad er det, der foregår?